Toges far vækkede ham tidligt, fordi han havde bagt boller. Det kunne jeg lige gøre, sagde han, da han irriterende viftede en lun bolle foran næsen på Toge. Inde i stuen sad Toges mor og så træt ud. Det havde hun gjort, siden Toges far var blevet fyret. I dag var det særligt slemt. Håret var uvasket og hang slasket ned over hendes kinder og indrammede rænderne under øjnene. Man kunne tydeligt se på hende, at det ikke gjorde noget godt for hende at høre sig selv beskrevet i en julekalender. Altså, hvorfor har du sagt ja til at være med i det pjat, sagde hun lidt opgivende til Toge. den var der bare pludselig, sagde Toge. Det er ikke min skyld. Så I to, sagde Toges far. Hvad skal I lave i dag? Toge kiggede ned i sin telefon. Ikke rigtig noget. Ej, det er da for kedeligt, sagde Toges far. Okay, så bygge en i haven eller rejse til Berlin, sagde Toge uinteresseret. Toges far kiggede forvirret på ham, men, men sneen er smeltet. Nå, så bare ikke noget jo. Det kan der ikke blive tale om, sagde Toges mor. Hvis Berlin er smeltet, så kan du gå til købmanden. Vi mangler også mælk. Hun virkede stadig virkelig træt. Hun havde spildt på sin t-shirt og havde en stor ulækker klat søvn siden i øjet. Så siger vi tak, sagde hun, mens hun fjernede søvnklatten og knipsede den lidt ulækkert om bag sofaen. Smut til købmanden med dig og tag de irriterende julekalender med dig. Det gider jeg ikke, sagde Toge og fik en 50'er og gik afsted mod købmanden. Han skulle også købe en svinekamp, som ikke er noget, man friserer en gris med. Den joke var i hvert fald ikke kommet med i en kvalitetsjulekalender.